Come on!
her to. De har sgu imponeret mig. Giv dem lige et kæmpe velfortjent bifald og en sindssygt fed og underholdende kamp. Men desværre er der kun én vinder af denne aftenens anden kamp, denne K1-kamp, der blev kæmpet under 61 kilo og gik 3 gange 2 minutter. Og det blev med dommerstemmerne 2-1. Vinder i det røde